Når de fleste tænker computerspil, ser de bumsede teenager og pizzabakker. Men der findes en helt anden side, hvor konkurrence og kæmpe fanbaser er en del af hverdagen. Det bliver kaldt electronic sports, eller e-sport. I slut 70'erne kom en ny form for underholdning i form af arkadespillene. Folk fandt det hurtigt kedeligt at spille alene, og derfor fandt de på at dyste mod hinanden og om at slå hinandens rekorder. Denne dille udviklede sig hurtigt op igennem 90'erne, hvor flere spil kom på markedet, og med computerens fremgang gjorde det muligt at dyste mod hinanden online på tværs af landegrænser. Folk mødtes til store arrangementer, og der var nu begyndt at gå sport i det, hvor folk dannede hold og alliancer. Dog var det af den almene befolkning ikke anerkendt som en sport, men mange gamers entusiasme for spillene har ført det frem til, hvad det er i dag. Turneringerne er blevet enorme, spillerne opnår stjernestatus hos deres fans, og de rigtig gode kan komme til at leve af det. With an AWP with a real chance to finish this. There's shot a few shots! But it doesn't look possible here. Rain gets 3 kills though. 1-1 left. The backhand gets the quad kill. Are you kidding me? Rain picks up every single one. The point on the maniac. What a monster! Counter-Strike er et skydespil med 5 mennesker på hvert hold. Terroristerne skal forsøge at plante en bombe, mens antiterroristerne skal forsøge at forhindre det. Den, der når at vinde flest runder, vinder spillet. Vi har mødt svenske Maja Perez, som er kendt som Ibsa i Counter-Strike-verdenen. Jag började spela CS när jag var 15-16. Jag fick det i julklapp av min pojkvän då. Jag började med att spela för jag tyckte att det var... alla killarna gjorde det och jag ville vara... vad ska man säga? Jag ville ha någonting gemensamt med min pojkvän då. Så jag tänkte att det kunde vara kul och de pratade alltid om det så jag ville liksom vara med och förstå vad det var de pratade om. Och då började jag spela det och sen så fastnade jag liksom och hittade competitive gaming liksom när jag åkte till LAN. Alltså mitt intresse bara växte och sen så... men det var så jag började. Også i København er der en scene for e-sportsentusiaster. Vi mødtes med Sahid Butt, som er medarrangør af Copenhagen Games, som afholder de største e-sportsturneringer i Danmark. Copenhagen Games er et event, vi lavede første gang i 2010. Og det er et e-sportsevent. Det er Danmarks største e-sportsevent. Det er et event, hvor der kommer deltagere fra en 20-25 forskellige lande. Er nede i hallen her, i Øksnehallen om bagved. Så er vi sammen i 3-4 dage, hvor vi dyster i udvalgte spiltitler. Og så er der masser af penge og masser af livestream og alt muligt produktion. Computerspil som Counter-Strike er blevet til sport, e-sport. En sport, som der også er penge i. I dag bliver der kastet ekstra investeringer i det her danske hold Astralis. Interessen fra investorer og virksomheder er vokset markant inden for de sidste par år. Det har været en afgørende faktor for, at det er blevet så stort. Præmiepuljerne er på blot 5 år tidoblet, og e-sportsorganisationer er blevet en lukrativ forretning. Streamingtjenesten Twitch og YouTube har også gjort det nemmere for folk verden over at følge med i de store turneringer. Seertallene er vokset eksplosivt og anslås at nå ud til knap 250.000 seere i 2017. Jag vet inte riktigt hur jag ska svara för det. Alltså internet är en sån toxic plats. Alla är inte alltid så trevliga, men jo, lite. För folk, när man pratar och man spelar så fort de hör att man är tjej så tror de att man är dålig. De har egentligen ingen aning om vad jag har för kunskaper när det kommer till CS. Først og fremmest så er det har været lidt kontroversielt, når vi laver de her pigeturneringer. Det har det været hvert år. Hver eneste gang vi annoncerer pigeturneringer, så kommer kalde en af drengene. Nogle synes det er okay, og nogle synes det er noget pjat, at der er en pigeturnering. Hvorfor kan pigerne ikke deltage på lige fod med drengene? Fordi i modsætning til for eksempel fodbold, der er der ikke rigtig noget, der taler for, at der skulle være en forskel. Jamen, vi skal fortsætte den udvikling, vi har. Det er der ikke nogen tvivl om. Så vi har mange år nu foran os. Vi er slet ikke toppet eller har noget det, vi gerne vil. Vi skal fortsætte med at være et internationalt event, hvor der kommer deltagere fra rigtig mange lande. Vi skal også være et event, hvor vi kan koble verdens bedste spillere på endnu. Det har vi haft. I år mistede vi nogle af dem, fordi der var en major i USA på samme tid. Det skal vi tilbage og have fat i.
Men vi vil også meget gerne være et event, som handler om, at herre og fru Jensen kan komme ind og få en smag på, hvad e-sporten är, få en gamingoplevelse, få sett nogle nye gamingprodukter osv. Förutom att jag kommenterar för SVT så spelar jag ju CS i ett lag. Vi heter Make a Sandwich Yourself. Och just nu håller vi på att bilda en ny line-up faktiskt. Vi hade 3 spelare som av olika anledningar valde att gå isär. Och förhoppningsvis så kommer det här nya laget bli mycket framgångsrikt. Mina framtidsplaner i CS är väl att jag ska fortsätta spela med mitt lag, fortsätta kommentera för SVT. Förhoppningsvis så ska det gå väldigt bra med det här nya laget som vi har startat upp. Man kan roligt sige, at e-sport er kommet for at blive, og det er mennesker som mig, der er Sahid, der er med til at fremme e-sporten og udvikle den. Ingen kan sige, hvor stort det kan blive, men antallet af spillere og præmiepuljer stiger eksponentielt, så e-sport er godt på vej til at blive anerkendt som et sport.